Vi ruller, vi er til det Ola versus Squad. Jeg er bange. Jeg er decideret bange. Hvorfor er du bange, Tobias, spørger I? Jo, det starter lidt tilbage. Jeg sidder her. Lige herovre faktisk, det er fredag. Jeg har lige fået ferie. Alt det kører. Jeg er glad. Jeg tænker, jeg skal filme en video, fordi det er et stykke tid siden. Så jeg har planlagt en hyggelig video, og den video er på mandag eller søndag. Så er det bare sådan, I er klar. Det skal I se. Det der sker, det der simpelthen sker, det er, at jeg sidder der. Wow, shit. Jeg sidder der, optager en video. Det hele det kører. Men så lige pludselig, så kan jeg se en mand gående ude foran mit hus. Og jeg tænker, hvorfor går der en mand derud? Han har iført noget post. Tøj, så det ville være nok. Det er nok posten går ud fra, men han havde ikke sin kat i min med. Det var rigtig sjovt sagt, Tobias. Her tak. Det der sker, det er, at han banker på mig der, og jeg har lige taget min kat Benny med, fordi jeg var lidt bange. Og min kat Benny, han slår fugle ihjel, og han er en krasbørstig kat. Så han kan protect mig. Men det der sker, det er, at den her mand, han ser rigtig skummel ud. Han ligner sådan rigtig Brian. Og så spørger I, jo, Tobias, hvad er sådan en Brian? Jo, Brian, det er sådan en, der møder op i sådan noget kommandhår, og vil du noget, skor, skal jeg smadre dig bukser? Hvis I kender mig, jeg ved aldrig noget. Jeg ved aldrig noget. Og når man ser sådan en, så skal du lidt holde dig på afstand. Altså, jeg kan ikke engang slå en flue ihjel uden at brække armen. Kan jeg faktisk godt. Piger, jeg er faktisk rimelig stor. Jeg er faktisk okay stor. Men det der sker, det er, at han åbner døren. Jeg åbner døren. Han åbner ikke døren. Han er sindssyg. Det var indbrud. Han giver mig en pakke. Og når jeg får en pakke af en Brian-lignende mand, så er jeg klar til at løbe. The fuck. Men han giver mig en pakke. Nu skal jeg lige holde, så I kan se, hvor jeg bor hen. Det går ikke. Vi skal jo ikke have alle de der fangirls rende rundt om mit hus hele tiden. Det er aldrig sket. Men just in case, så holder jeg lige her. Han giver mig en pakke. Den der pakke, den ser rigtig weird ud. Men jeg synes, vi skal åbne pakken. Ellers så vil det her blive en super kedelig video. Hvis det her det er et eller andet kedeligt, så tænker jeg... What the f***? Det er altså, det er mærkeligt det her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Jeg er lidt paf lige nu, fordi det her, det kan være to ting. Det kan være hash, eller det kan være en ørering. Jeg håber altså ikke, det er en ørering, fordi jeg har ikke nogen huller i ørerne. Det kan også være næsepiercing, men jeg har ikke nogen huller i næsen. Jeg har selvfølgelig to huller. Ja. Ja. Det er den mærkeligste pakke, jeg nogensinde har set. Og jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg kan sige, jamen Tobias, kan det ikke være noget fanpost? Nej, fordi den er sendt direkte til min adresse, og jeg håber ikke, der er nogen af jer, der har min adresse. Og hvis I har, det her det er mit privatliv, og det vil jeg gerne lige beholde for mig selv. Og det kan være en bombe, og det kan være en ørering, og det kan være kærestebrev. Jeg ved det ikke. Kærestebrev, det får jeg ikke så mange af. Jeg vil så sige, bomber, det er heller ikke lige det, jeg modtager mest af. Men jeg synes, vi skal åbne den, fordi den her video vil være super kedelig, hvis jeg bare lod den her være. Det kan være, der er nogen af jer, der ved, hvad det er. Vi fik hul på beastet. Okay, hvad? Prøv at skrive ned i kommentaren nu, hvad I tror det er. Om det er et kærestebrev, om det er en ørering, eller hvad det er. Jeg ved det ikke, men jeg er stadig lidt bange. Der er også noget der, der hedder del din dej. Jeg ved ikke, om I kender det. Det er sådan noget, hvor folk sender en lort afsted med posten. Hvis det her det er en lort, så bliver jeg rigtig ked af det. Det har jeg ikke lyst til at modtage på sådan en dejlig fredag. Det kan jeg sgu selv lave. Men lad os få åbnet det. Der er mere af det her. Har jeg bundet et eller andet? Det kan også være, at jeg deltager i en konkurrence uden at vide det. What the fuck? Jeg håber ikke, at der ligger en million hernede, ellers så bliver jeg godt nok lidt skuffet. Hvorfor er det alt det her? Prøv at kigge! Det er over det hele, mand. Lad os åbne, mand. Det er 100% ørering, men så er det meget mærkeligt at sende sådan noget her med. Eller en anden ring. What the f***? Hvis det er en anden syg prank. Okay, jeg føler mig rigtig dum lige nu. Man kan sige, at den burde jeg måske have set lidt komme. Det er simpelthen en kode til to billetter. Til Guldtuben. Nice! Hvor har de min adresse fra? Fair nok, jeg skal til Guldtuben, tror jeg. Med en ven. Det er fedt, mand. Det kunne godt have været hash. Nej, det skulle ikke have været hash. Er du så færdig, mand? Så var jeg gået i panik, fordi det ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre med. Nå, vi skal til Guldtuben. Det er sgu da en fed overraskelse. Nå, jamen fedt. Lidt en antiklimaks, fordi det kunne have været nice, hvis det var et eller andet sygt, men hvor har de min adresse fra? Vi skal til Guldtuben. Skal I også med? Nu tog den lidt en akavet drejning, den her video, fordi at man kan sige, at jeg havde hypet den lidt op. Men det er da klart, når der kommer sådan en Brian på for banker, og man tænker, det har ikke gjort noget galt, mand. Og så kommer man sådan en skummel pakke. Vi skal til Guldtuben. Skal I med? Det må I godt lige skrive ned i kommentaren, og hvis I skal, glæder I jer. Så hvem tror I vinder årets YouTuber til Guldtuben? Ja. Stem for mig. Det kan I ikke. Det skal I heller ikke. Jeg har ikke været så aktiv det her år. Men jeg kommer til at være meget mere aktiv i fremtiden. Igen, hvor har de min adresse fra? Det er lidt mærkeligt. Jeg er ikke med i Splay eller Gonzo eller noget som helst. Men ja, jeg skal til Guldtuben. Og skriv ned i kommentaren, hvem I tror, jeg vinder. Så lige like den her video, så I også kommer til at se den video, jeg lægger op om nogle dage. I hvert fald, det var det for den her video, tror jeg. Der er ikke så meget mere, men husk, det var sådan en meget, meget kort, lille spontan video. Men altså, der vil være en video op om højst 3 dage. Og den synes jeg, I skal se med på. Det bliver grineren. Husk at subscribe, hvis du har gjort det nu. Hvis du kan subscribe, hvad laver du? Hvad laver du? Husk at følge min Instagram også. Det står også nede i beskrivelsen. Ellers ses vi i næste video.